Hej og velkommen til dagens webinar her fra e-mail-platform. I dag skal det handle om en funktion, vi har gemt inde i vores billeder. Funktionen hedder Feeds. Lad mig kort prøve at tage os ind til funktionen. Vi lukker lige menuen ned. Går ind og siger, at vi skal skabe en ny kampagne. Vi skaber den til vores testliste. Vi tager udgangspunkt i en skabelon. Lad os tage udgangspunkt i denne her skabelon. Og vi kunne kalde den Feeds Webinar Test 1. Og vi går videre ind i builderen. Når builderen loader, så ligger feedsene, de mulige feeds, over til højre. Det er sådan, at builderen er struktureret med et overordnet templates-område, nogle global settings, et content-område og et design-område. I content-området, der finder man alt det indhold, man sådan skal bruge dagligt, når man navigerer. Der er forskellige former for grids. Gridet sætter man for eksempel ind sådan, og så får man et fuldskærmsgrid, og inde i det grid kan man så putte sine elementer. Der er nogle forskellige typer elementer. Der er vores basiselementer. Basiselementerne, det er de elementer, der fungerer i feed-funktionen. De avancerede elementer, såsom social deling og andet og video, fungerer ikke i feeds. Fordi vi kan simpelthen ikke trække indhold ind og erstatte med den her elementtype. Derudover er der nogle elementer, som kommer fra forskellige stockfototjenester. De vil heller ikke fungere i feeds. Vi har en lang række forskellige feeds hernede. Der er et Facebook-feed, det vil sige, du kan tage indholdet fra en Facebook-side. Det kan i princippet være en hvilken som helst offentlig Facebook-side, fordi de har faktisk et sådan lidt udvidet, kan man sige, RSS-feed. Det er en variant af RSS, der bliver understøttet her i Facebook-feedet. Du kan også tage et rendyrket RSS-feed, et XML-feed, en JSON-variant, det er en anden syntaks til feeds, og et HTML-feed. Det er sådan overordnet de forskellige feed-typer, der ligger i systemet. HTML-feedet er lidt særligt. Det vil sige, at man kan faktisk designe kampagnen i et andet system. Der er jo nogle gange, man siger, det er formålstjenestligt lige på det her område at lave det i mit webshop-system, eller lave det, så det bliver født ud af et CRM-system eller andet. Og så feeder man det ind fuldstændig som det er. Og det kan man gøre i HTML-delen. Det stiller nogle særlige krav, når man gør det i HTML-delen. Når man bruger HTML-funktionen, så er det meget vanskeligt for os at styre indholdet 100%. Så der skal man være klar over, hvad man gør. Så har vi en lang række produktspecifikke, kan man vel kalde det, feeds. Der er et feed fra Google Shopping. Der er et feed, der supporterer WordPress. Der er et feed, der supporterer formaterne fra Drupal, fra Magento, fra PrestaShop, lidt mere hjemlige brede grader, Dandomains shopsystem, formatet fra PriceRunner, Umbraco, Sitecore og WooCommerce. Hvis man kigger på markedsandelen af de her systemer, dem der er nævnt med brand, jamen så ligger vi meget, meget tæt på at kunne læse produkter ind fra 3/4 af de webshop-systemer, hvis man kigger på anvendelse, der er derude. Vi kan faktisk også godt læse indhold ind fra flere systemer. Det vil I se i dag. Det er faktisk muligt for os at hive indholdet ind fra danske WannaFind og SmartWeb. Men vi har ikke nået at få dem på her. De kommer selvfølgelig på listen, så der er særlige feeds,
man kan putte ind her fra netop de to leverandører også. Lad os prøve at starte helt simpelt op. Jeg sletter lige det modul, jeg lagde på her før. Jeg tager de her to billeder væk. Dem skal vi ikke bruge til noget lige nu. Og så trækker vi lige et billede ind i det modul, der var før. I kan se, at man kan placere det fuldstændig, hvor man har lyst. Jeg vil godt have det lige under min overskrift. Jeg trækker lige et billede ind i den anden side, så vi får et modul, der bliver ens. Og lad os lige tage det modul væk, som vi har hernede i bunden også. Sådan. Så har vi et modul, hvor der er en overskrift på begge sider. Der er et billede, der er en brødtekst, og der er en knap. Det kan I designe fuldstændig som I vil. I kan selvfølgelig bruge jeres egne header og footer. I kan bruge jeres egne moduler. Det skal bare være de her basis content elementer, der ligger dernede. Du kan vælge at style det, inden du sætter feedet op, eller du kan style det, efter du har sat feedet op. Det vil sige, man kan gå ind her og sige, nej, jeg vil gerne have det til venstre. Jeg vil gerne sætte en padding på, der måske er på 6. Og jeg vil godt lige sætte størrelsen ned til 20. Vi gør det samme over på den anden side. Vi venstre centrerer det, sætter størrelsen ned til 20, og sætter en padding på 6. Man kan jo også bare skrive 6 her, og så gå ud af feltet. Så nu har vi justeret det til. Så har vi en tekst her nedenunder. Lad os sætte den ned på 14. Venstre stiller den igen, og så kan vi sætte en padding på 10. Det gør vi lige herover igen. Vi sætter den ned på 14. Vi venstre stiller den, og vi sætter en padding på 10. Sådan. Så har vi nogle knapper. Dem er vi måske ikke helt pjattet med, sådan som de ser ud, så vi vil godt lave runde hjørner på knapperne. Lad os sætte den på 11. Vi vil godt have lidt padding rundt om, så vi lige får skubbet bunden lidt væk. Vi tager den anden knap. Man kunne også gemme knappen og trække den ind og kopiere den. Det springer vi lige over i det her eksempel. Og så sætter vi den her op på, jeg kan ikke huske om det var 6 eller 7. Det var 11. Så vi fører den lige på 11. Sådan. Og så har vi lavet to knapper, der er ens. Sådan. Nu har vi et helt normalt grid. Vi har et todelt grid, hvis vi lige går tilbage til content-delen, altså det her. Vi kan også have valgt det her, eller det her, eller det her. Det er i princippet fuldstændig lige meget. Så for demoen her, der har jeg valgt den her forholdsvis simple todelte grid. Så går man op i funktionen heroppe, den intelligente funktion, har vi givet en lightbulb, der ligger tre forskellige former for blokfunktioner. Der ligger en dynamisk blok, en relevant blok og en feedblok. I det her webinar, der vil vi gennemgå feedfunktionen. Det er sådan, at feeds også kan indsættes inden i dynamiske blokke. Det ser vi, om vi når i gennemgangen. Det er sådan en meget avanceret anvendelse af feeds. Vi konverterer det til feeds. Lad os starte med et Google Shopping feed. Så vi trækker Google Shopping feedet op på et af elementerne og slipper det. Og nu er feed-funktionen i e-mail-platformen loaded. Der er nogle forskellige muligheder. Der er nogle muligheder for at se det hele som en blok. Det kommer jeg tilbage til. Og der er nogle muligheder for at bruge variabler. Der er nogle muligheder for at vælge mellem gemte feeds, hvis man har det. Og nu skal jeg vise jer, hvad det er, man kan gemme. Jeg skal lige have kopieret et Google Shopping feed her. Og så copy-paster jeg det ind her. Som I kan se, så indeholder mit feed her ikke variabler. Havde det indeholdt variabler, så havde der været et spørgsmålstegn og variabel lige med, for eksempel her efterfølgende, eller der havde stået flere variabler. Så når jeg loader det, vil I se, at min variabelfunktion forsvinder. Jeg vil ikke gennemgå feeds med variabler i det her webinar. Jeg vil kort forklare, at en variabel kan kigge på kontakten i e-mail-platformen
Hvis der for eksempel står 200 i feltet, kunde event, så vil systemet være i stand til at spørge jeres øvrige system, altså der, hvor vi henter feedet, vil den være i stand til at tage parametret fra den enkelte kunde og føre med ind på feedet. Det vil sige, hvis I nu er i stand til at levere forskelligt indhold i de her feeds, afhængig af hvilke parametre, der bliver sat på, så vil vi kunne tage parameteren for hver enkelt person på jeres kontaktliste og føre ind her og hente det ind i systemet. Så det vil være en mulighed. Nu loader vi feedet. Jeg tager lige et øjeblik. Det afhænger selvfølgelig meget af, hvor store feeds man har, hvor lang tid det tager at loade. Vi loader feedsene på en særlig måde, så vi supporterer, man skal altid passe på med at sige uendelige størrelser af feeds, men vi supporterer meget, meget store feeds. Vi har kunder, der har over en halv million produkter i deres feeds, og de feeds kan vi læse her med feed-funktionen. Det systemet gør lige nu, det er, at den læser hele feedet igennem, tjekker syntakser, tjekker, at feedet har en ordentlig struktur og er bygget op, sådan vi kan læse det. Vi kan læse rigtig mange forskellige former for strukturer. Det er selvfølgelig altid en fordel, hvis man har et feed, der verificerer ordentligt. Der er nogle af de her brandede systemer, som vi så, nogle af de store systemer, jeg vil ikke nævne navne på dem, men der er nogle af dem, der leverer nogle lidt sjove formater i feeds. Der har vi tilpasset os og gjort, så vi kan læse de her feeds. De vil for eksempel ikke overholde en standard XML-syntaks, men så har vi puttet brandet på, tilpasset, så i vores ende gør vi det, der skal til, så man kan læse det her feed. Står du med et standardsystem, du kan umiddelbart ikke læse feedet, jamen så ringer du eller skriver du til vores support, og så hjælper de dig. Det kan være, at man kan vælge en anden type. Det kan være, at det i virkeligheden var et JSON-feed, hvor du troede, det var et XML. Og det kan også være, at standardsystemet gør noget underligt, og så vil vi i mange tilfælde gå ind og sige, det her system vil vi faktisk gerne supportere. Vi laver lige understøttelsen af det pågældende system. Nu har vi lavet noget design, nuvel, meget basic, herovre i builderens midteområde. Vi har loadet et feed, vi har lånt fra en kunde, så jeg håber, der er det indhold, jeg forventer i det. En kunde, der sælger møbler. Og vi har indbygget de elementer, vi skulle bruge. Her kan I se de content-elementer, man må bruge på feedet. Der er tekst og header. Det var faktisk sådan et element, der var herovre. Der er en header alene. Der er en tekst. Der er et billede. Det har vi også. Der er thumbnails. Det har vi ikke. Og der er en knap. Så det er de elementer, vi har, kan man sige, whitelistet til brug for feeds, de sådan rigtige content-elementer. Det var det, jeg startede webinaret med at fortælle, at vi har begrænset til nogle bestemte content-elementer. Så de bliver vist herinde. Jeg har de content-elementer, jeg skal bruge, så jeg behøver ikke at liste nogen af dem. Det, jeg skal ind og gøre nu, det er, at jeg skal tage det, der ligger i mit feed, og så skal jeg have mappet mit design op med feedet. Titlen i det her feed, jamen det er min overskrift. Så den trækker jeg herop på headlinen ind i main-området af billederen. Og slipper den. Så processer vi det. Og nu henter vi det første produkt i feedet, og det her det er i tilfælde en Montana-reol. Nu tager vi lige titlen igen og trækker over, så vi mapper produkt nummer 2 op. Den loader. Og det er en anden variant af en Montana-reol. De ser måske ens ud. Så går vi ind og finder billedet. Jeg mener, det er den, der hedder ImageLink i det her tilfælde, tror jeg også, det er. Så den trækker vi over på billedet. Og så kom billedet frem, og vi har selvfølgelig skaleret billedet samtidig med, så det passer. Og vi tager lige et billede og trækker over på den her over til højre. Sådan. Og det ser ud til, at de arbejder det samme produkt 2 gange. Det er der jo nogle kunder, der gør. I kan se, der er lidt forskelligt, hvad der står. Der står modul, reol, og så står der modul og nummeret her i stedet for. Det er svært at sige, når det ikke er vores
feed, hvad der er årsagen til det sådan. Men det, I skal hæfte jer ved her, det er, at vi læser indholdet i feedet. Vi skal lige have beskrivelsen med over. Beskrivelsen, den putter vi her på. Sådan, og vi putter beskrivelsen herover også. Så vil I kunne se her, at den her beskrivelse bliver cuttet, og der er tre punktummer. Dem kan I styre herover. Det vil sige, vi har valgt den her standard, som Google efterhånden introducerede for mange år siden af det, og sætte tre punktummer ind. Du kan vælge at sætte to, du kan vælge at sætte et punktum, du kan vælge at sætte udråbstegn, du kan egentlig gøre det, som du vil. Du ændrer bare på den her ending text character. Hvad der er mere vigtigt, det er, at du kan rette efter, hvor lang tid du ønsker. Efter hvor mange karakterer, undskyld, kan man sige, du ønsker, den skal køre. Jeg har ikke lige trukket noget over på knapteksten. Den vælger jeg at styre manuelt i stedet for. Så man klikker bare her på det enkelte element, på tekstelementet, og så siger man, jamen, jeg vil gerne efter 200 karakterer i stedet for, vil jeg gerne indsætte de her tre punktummer. Meningen er jo, at du skal have dem ind på din side, ind på din shop, så du kan sælge dem nogle varer eller nogle ydelser. Så de skal jo ikke kunne læse det hele herinde. Hvor meget de skal kunne læse, det er helt op til dig, det bestemmer du. Vi gør det lige det samme over i den anden side, og så siger, at limit skal være på 200. Sådan. Det man nogle gange kan opleve, jamen det er, at teksten er lidt forskellig. Og det er utrolig vanskeligt at få den til at stoppe på samme linje. Vi kan ikke gøre andet end at tælle karaktererne, men lidt afhængig af, hvordan teksten former sig, jamen så kan man godt risikere, at noget tekst ombryder og bliver længere. Det er risikoen, kan man sige, ved at arbejde med dynamisk indhold. Der kan man ikke styre det pixelpræcist. Så anbefalingen er, at hvis man bruger tekster, hvis man bruger andet, som kan udvikle sig forskelligt i størrelsen, jamen så sørg for at placere det et sted, måske som det nederste element, så det ikke er så synligt, at længden på det her element kommer til at variere, fordi det indhold, man henter, er forskelligt. Så kan man sige, heroppe vil man gerne have to linjer, vil man gerne have en linje, den kan man selvfølgelig også klikke på igen, og så kan man sige, nej, jeg vil gerne stoppe den efter 30 karakterer for eksempel, så vil jeg gerne have, at den sætter tre punktummer. Det var ikke så smart, så står den dernede. Lad os sige, at vi tager den efter 25 i stedet for. Det kan man sidde og lege lidt med frem og tilbage, indtil man får det på en linje. Vi gør lige det samme herover i den anden side. Sætter vi også lige på 25. Og så vil I se, at designet rykker op. Knapteksten, den kan I vælge at sige, skal den komme fra et produkt, eller vil jeg gerne lave min knaptekst selv? I det tilfælde, så laver jeg min knaptekst selv, så siger jeg, læs mere. Det er sådan meget klassisk. Så gør jeg sådan noget. Og laver lige det samme herovre. Sådan. Med vores knapbygger, der kan man lave alle mulige forskellige former for knapper. Man kan skifte farve på dem og ændre på, hvordan de skal være. Man kan sætte border på og ikke border på. Og alt det gennemgår vi i et webinar, som I kan finde optagelsen på inde under emailplatform.com/video. Der kan I se optagelsen fra sidste, hvor jeg laver en stor gennemgang på 1,5 time, sådan mere overordnet af hele systemet. Lad os hoppe tilbage til selve feed-delen. Den snupper I heroppe igen, hvis den forsvinder, så går man ned i undermenuen her, så trykker feed, og så er vi tilbage i opsætningen af selve feedet. Nå, vi har fået mappet tingene op, vi har fået rettet lidt til, så det står, som vi gerne vil have det. Så kan vi gå ind og sige, hvordan skal det linke? Man kan vælge at tage linket, og så kan man trække det over på de elementer, der skal linke. Som oftest, så vil man jo rigtig gerne have, at alle elementerne linker. Det vil sige overskriften og billedet og teksten. Og det vil vi også gerne i det her tilfælde. Så vi går ind og finder linket. Det er jo felterne for feedet, det her igen, der bliver læst. Der er et felt, der hedder link. Ønsker vi, at alle elementerne skal linke, så kan man tænde og slukke den og sige, ja, det vil vi gerne. Og så kan vi gå ned og gemme feedet hernede i bunden.
Det, man gemmer, det er jo selve opsætningen af feedet. Man gemmer ikke selve designet. Der går man simpelthen ud og gemmer modulet, og så har man det modul, og så putter man det sammen med feedet. Feedet fungerer overordnet set på nogle forskellige måder. Der er den første funktion, der bliver tændt, den hedder flow. I vil altid kunne se over i hovedområdet, om man har mappet noget op som et selector eller som flow. Det står simpelthen her. Så der står F1. Så det er produkt nummer 1 i flows. Så kan man gå ind under flows, og så åbner der sig en række forskellige muligheder. Herover kan man vælge, hvor mange produkter vil man have med. Som udgangspunkt, så tager flow-funktionen fra toppen af jeres feed. Så kan man putte forskellige filtreringer på, og så vil den springe nogen over på baggrund af den filtrering, jeg putter på. Man kan også vælge, hvor mange produkter vil man have. Her kan I se, at det er dividerbart med 2, kan man sige, der er et spring på 2 ned imellem. Og det er der, fordi vi har mappet 2 produkter op over i billederen. Havde vi nu mappet 3 produkter op, jamen så ville det have sprunget med 3, 6, 9, 12. Men fordi vi har mappet 2 op, jamen så springer det med 2, 4, 6, 8, 10. Og så fremdeles, hvis man har mappet flere op. Hvis man sætter flere på, kan jeg lige prøve at vise det her, så vil systemet love det igen. Og se, så var der en fejl i feedet. Der var simpelthen nogle produkter, der ikke var i feedet. Men her kan I se, så replikerer den nedover, så kommer der nogle forskellige andre produkter nede i feedet. Jeg springer lige tilbage og sætter den ned på 2 igen, så vi fik de 2 produkter, vi havde. Så kan man gå ind og bruge de her filtreringsfunktioner. Først er der en, der hedder filter baseret på feed content. Det vil sige, vi kigger alene på indholdet af feedet og filtrerer på det. Så kan man bruge sådan nogle standardregler og sige, skal det være en and-regel eller skal det være en or-regel. Det vil sige, sætter man flere regler op, så skal enten alle være opfyldt eller en af dem skal være opfyldt. Det kender jeg også fra vores segmentfunktion. Lad os prøve at lave en filtrering. Så kan vi sige, salgsprisen i det her tilfælde. Så kan man vælge, hvilken type felt er det. Det detekterer vi ikke automatisk. Det har vi diskuteret meget frem og tilbage, om vi skulle. Men vi kommer til den konklusion, at det sikreste var, at man selv angiver det. I det her tilfælde er det et nummer. Når man vælger nummer, så er det ligesom, når man laver et segment, så åbner der sig nogle andre syntakser, end hvis man vælger tekst. Der kommer blandt andet sådan en between-funktion, og lad os sige, at jeg gerne vil have produkter mellem 2.000 og, sådan, vi skal lige angive den sidste, og 4.000, hvis der findes sådan noget. Sådan. Nu får jeg simpelthen nogle andre produkter, fordi de 2 produkter, der var først, faldt uden for det her filter, som jeg har angivet. Så det er en måde at bruge filteret på. Og så kan man tilføje flere filtre. Det vil jeg ikke gøre i det her eksempel. Nu har jeg tilføjet en filter, og I kan se, at den hiver forskellige produkter frem. Jeg fjerner mit filter igen, og så kommer mine 2 første produkter tilbage. Så kan jeg gå ind og sige, nej, jeg vil gerne filtrere i stedet for mit content i forhold til, hvad står der på den enkelte kontakt. Det var lidt det, jeg sagde i starten med, at man kunne bruge variabler. Men der er rigtig mange kunder, der ikke har et feed, der understøtter variabler. Så derfor har vi lavet sådan, at vi i princippet kan gøre det ud for at have et feed, der understøtter variabler, og filtrere i hele feedet baseret på et contentfelt på den enkelte kunde. Så den slår vi til. Så skifter det her ned. Så siger den, hvis det her kontaktfelt, first name, er ikke, indeholder ikke. Okay, jeg skriver Kim, er Kim. Så skal du bruge det her filter. Så skal du bruge et filter, for eksempel, hvor der er title,
title skal indeholde et eller andet tilfældigt ord. Det kan være, at det skulle indeholde reol. Og så har man bygget en regel op. Så det vil sige, hvis mit fornavn indeholder noget bestemt, så skal den filtrere på det her. Sådan et eksempel vil I selvfølgelig ikke bruge i virkeligheden. Der vil I i stedet for gå ud og sige, mit felt et eller andet, som jeg har her, der baserer sig på interesser for den enkelte kontakt, der ligger inde i e-mail-platformen. Hvis de for eksempel har en vist interesse for ferier med børn, så vil man vælge det felt, den værdi. Så vil man sige, så skal du tage den her, jeg ved ikke om de har et felt, der hedder kategori, så skal du tage den her kategori, så skal den være equals to. Og så har vi lavet en lille smart funktion, der hedder use value from if. Det vil sige, så vil den tage ferie med børn og filtrere produkterne og sige, så skal de have ferie med børn. Og så bygger man bare et antal regler. Og de regler vil så gøre sig gældende for de kontakter på listen, der møder de her regler. Det vil sige, så siger man, dem der har valgt ferie med børn, jamen de skal have produkter fra den her kategori. Dem der har valgt ikke ferie med børn, skal have fra den her kategori. Og alle andre, som falder ved siden af det her, de får fra starten af mit feed, hvis det er det, jeg ønsker. Hvis jeg vil bruge funktioner, der er så avanceret, så kan jeg også gå ind og sige, nej, jeg lader lige min dynamic content styre det, så jeg bygger nogle regler op og nogle forskellige designs i dynamic content, så jeg bedre kan styre, hvad falder de kontakter, som ikke møder de her kategorier, hvad falder de tilbage på. Så sådan kan man bygge regler op. Det er sådan den meget avancerede brug af feeds. Så den vil jeg anbefale, når I skal i gang med den, at I går ind og hiver fat i vores support og får hjælp til at starte op, eller referere tilbage til enten vores manualer eller til det her webinar. Der kommer et Feeds Advanced webinar, hvor vi viser alle disse meget, meget tunge feeds funktioner. Jeg sletter den her igen, går tilbage og går helt tilbage til opsætningen. Det var flow-funktionen i feedet. Så går vi ned herover og siger, vi vil ikke længere bruge flow-funktionen. Vi vil gerne bruge selector-funktionen. For at bruge selector-funktionen, så skal du vælge en unik ID fra feedet. Det kan være mange forskellige ting. Det kan være et løbenummer, et checksumnummer, det kan være dit varenummer, det kan være noget helt andet. I det her tilfælde, så ved jeg, at varenummeret ligger under ID, så jeg vælger ID. Nu tænker vi lige igen, og nu lukkede vi flow-funktionen, I kan se, den blev grå, og nu har vi åbnet selector-funktionen. Sådan her. Det man kan med selector-funktionen, det er, at man kan simpelthen tage et produkt, så kan man sige, det produkt vil jeg gerne have her. Og så sker der det, at det enkelte produkt bliver ført herind, og I kan se, at den skifter til at sige, at den her har du placeret med selector-funktionen. Det er jo et produkt nummer 9 i det feed, vi har læst. Jamen, det har vi så hentet herind. Og I kan se, at overskrift og billede og tekstbeskrivelsen bliver selvfølgelig opdateret i takt med, at du hiver produktet ind. Du kan også søge, hvis du har lyst til det, så kan du søge, nu kender jeg lige nogle varenummer, men så kan du søge på et bestemt varenummer eller en bestemt beskrivelse, og så vil vi filtrere i feedet, og så vil vi kun vise de produkter, der opfylder den søgning, du har lavet. Jeg må prøve at finde et andet produkt her i rækken. Nu skal lige se, om vi vil hente det, eller om jeg har fået trykket på noget. Jeg har desværre et problem med min computer, og jeg har simpelthen ikke kunne få en ny til det her webinar. Den er på vej i posten, men den er ikke kommet. Jeg giver lige et andet produkt over. Sådan. Jeg skal lige se, om det bliver muligt for mig at bladre, eller om jeg lige skal have genloadet noget. Vi hæver et andet produkt over i stedet for den her trådreol.
Og så kan I se igen, at overskriften, billedet og teksten ændrer sig, og knappen vil selvfølgelig også linke det rigtige sted hen. Lad mig lige gå tilbage til selektordelen og se, om jeg ikke kunne bladre. Nej, det beklager jeg meget. Jeg har sikkert et caching-problem med min computer. Men I vil kunne bladre i jeres feed. Jeg prøver at vise det med et andet feed lidt senere, og så vil I kunne arbejde med de produkter, der er, søge de produkter frem, I gerne vil. Og så tager I selvfølgelig bare det produkt, I gerne vil indsætte, og så trækker I det over på mailen, og så vil det skifte. Nogle af de ting, man kan gøre, man kan lave rigtig mange forskellige opsætninger med feedet. Det kan for eksempel være, at I står herovre og siger, jamen nu har jeg lavet en opsætning, hvor jeg oppe i toppen har puttet et stort billede ind og en overskrift ovenover, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave det billede selv. Det vil sige, billedet vil jeg lave i min grafiske afdeling. Jeg vil ikke bare have det billede, der kommer fra feedet. Når man bruger selektorfunktionen, jamen så har man jo styret, hvilket produkt skal placeres hvor. Så er det jo lige meget, om der når kommer nye produkter i feedet. Vi vil hente det pågældende produkt ud fra den ID, der er. Så man kan altså sagtens ligge og skifte. En af de ting, man så kan gøre, det er, at man kan gå herop, og så kan man sige, jeg vil gerne remove tagget fra det her produkt. Sådan. Og når jeg har fjernet mit tag, så vil det faktisk være muligt for mig at starte forfra med at designe det her element, jeg har derovre, og jeg vil kunne trække mit eget billede ind. Det vil sige, at jeg er ikke længere begrænset til at bruge det billede, der kommer fra feedet, men jeg kan style min mail, men jeg vil selvfølgelig gerne have overskriften og beskrivelsen og en pris og en førpris og hvad der ellers skal hentes fra feedet, det vil jeg kunne trække ind på den her måde. Så det er en af de muligheder, der ligger med feedet. Lad mig prøve at hente et andet feed ind i stedet for. Nu har vi leget lidt med et Google Shopping feed. Vi starter lige forfra, bruger en skabelon. Vi kalder det lige feed test 2. Jeg vælger den samme skabelon igen. Og så går vi ind her. Sådan. Vi rydder lige hurtigt lidt op i feedet og trækker et par billeder ind, ligesom jeg gjorde før. Sådan. Nu bruger vi ikke tid på at lave en masse design og stille det pænt og gøre forskellige andre ting. Så den del springer vi lige over. Lad os tage et XML-feed. Eller et, nu skal lige se. Sådan, jeg skal finde lige et. Tag lige et RSS-feed her. Det er, jeg skal lige markere det rigtigt derovre på min anden skærm. Sådan. Sådan. Vi laver det først lige om til et feed. Så tager vi RSS, trækker op, indsætter feedet. Det er et feed, vi har lånt fra NASA, som hedder Image of the Day feed. Så det må sikkert være et feed, der bliver opdateret dagligt. Og vi kan se, at det her feed indeholder nogle forskellige ting. Det indeholder en title. Den trækker vi lige herover. Sådan indeholder denne. Og en description. Kommer der. Og nu er jeg så faktisk i tvivl om, hvad der er billede, så kan man jo altid tage sit feed, medmindre det er et kæmpestort feed, så kan man lukke ind i browseren. Og så kan I simpelthen se, at der er en, der hedder source url her. Og skal lige se, om der ikke er en, der hedder image også. Den er der måske ikke. Enclosure url. Okay. Så lad os se, den er der. Den trækker vi herop, om den indeholder et billede. Det gjorde den. Det var, jo, det kom der. Den skulle lige have tid til at låne. Og den hæver vi herover. Sådan. Sådan. Nu kan I se, nu har vi mappet et
helt tilfældigt i princippet feed op fra NASA. Og det samme gør sig gældende her, at vi kan vælge at bruge flow-funktionen, og vi kan vælge at bruge keytag-funktionen. Lad os tage den her GUI-ID og bruge til den sådan, og lad os gå over i selector-delen. Og så kan I se, der er nogle forskellige, jeg beklager meget, det må være et eller andet med min kassen på min computer. Her kan I selvfølgelig tage et tilfældigt billede, I ønsker igen, og trække over og arbejde med det. Og I kan vælge sådan. Ja, det er jo ulempen, kan man sige, når man arbejder med andres feed nogle gange, så får man nogle billeder, der bestemt ikke lige har samme størrelse. Lad os tage de her to billeder, der havde samme størrelse igen. En af de ting, som vi har arbejdet meget med, det er at sige, hvordan skal vi egentlig skalere de her billeder? Og vi er blevet enige om, at vi skalere dem som udgangspunkt venstre-højre. Det vil sige, har du nogle billeder, der har et helt andet format, der er meget høje, jamen, så er det muligt at klikke på billedet og gå ind og sætte nogle højder på det. Og lad os sørge for, at vi så holder aspect ratioen på det. Altså det vil sige, at billedet ikke bliver trukket skævt. Så man kan godt gå ind og forcere og sige, jamen, højden skal kun være det her. Du kan så få nogle billeder, der bliver meget små i bredden. Så det er klart, at enhver anvendelse af dynamiske data, jamen der følger også et ansvar med for de data, man sætter ind. Men man kan i princippet lave fuldstændig den samme styling, man ønsker på de elementer, man har. Man kan sætte padding på, man kan definere, hvordan skal den agere mobil i hele den her opsætning, som man laver af feedet. Det var et eksempel på et RSS-feed. Man kan sige, at der er ikke noget særligt ved RSS-feedet i forhold til andre ting. Vi lader lige RSS-feedet blive. Så vil jeg egentlig bare vise jer, at I kan godt trække flere blokke ind i feedet. Det er det, der er forskellen på, man kan sige, et modul og en blok. Altså man starter med et grid her. Nu placerer det udenfor, så putter man et element ind. Lad os tage et stockfoto her, lige hente fra en eller anden billedtjeneste. Vi tager bare et af dem, der var på siden her. Sådan. Det var godt nok småt, det her billede. Nu skal lige se, om jeg kan. Jeg må lige slette det og tage et andet. Jeg tager lige et her fra Pixels i stedet for. Lad os tage den her. Sådan. Sådan. Man kan sige, nu har vi et grid, og vi har et element, og det kalder vi for et modul. Når man så går ind og laver det til en blok, så kan man faktisk have flere moduler inde i blokken. Det vil sige, man kan bygge sådan en lang, lang, lang mail inde i den samme feedblok og lave en hel masse forskellige visninger af det her feed. Det kunne være, at man siger, at jeg vil gerne have mit billede øverst, og jeg vil have det produkt, nu trækker det bare lige ind hurtigt her udenfor, så vil jeg måske have min header her, og nedenunder her, jamen der vil jeg gerne have min tekst. Men det skal hænge sammen med feedet. Så vil jeg selvfølgelig have trukket det ind i feedblokken, og så vil jeg have defineret det her. Så vil jeg kunne vælge et produkt og sige, at det er ligesom hvis man styler en fysisk butik eller en webshop og lægger et produkt på forsiden, jamen så er det her mit A-produkt. Og nedenunder kommer så min række med B-produkter, og nedenunder igen, jamen så havde jeg måske heroppe valgt en fire grid. Nu kan jeg se, nu har jeg puttet min i her, så nu kan jeg faktisk give mig til at mappe dem op igen. Nu har jeg puttet mit fire grid ind, og så kunne jeg bygge strukturen inde i mit fire grid, og så kunne jeg lave nummer 3, 4, 5 og 6 fra feedet af, eller bruge selector-funktionen, og så trække de forskellige produkter ind, jeg gerne vil have, men de skulle have en mindre visning. Så det kan man bygge op fuldstændig, som man gerne vil. Man kan bygge de felter op, man har lyst til. Det vil sige, jeg vil gerne
lave 4 tekstfelter for eksempel. Jeg vil gerne bryde min skabelon. Jeg vil gøre alle mulige forskellige ting med det her, sådan jeg både har en pris og en førpris og et varenummer, der måske bliver vist, eller andet, hvad der er relevant for jeres branche. Det kunne være, at man, hvis man arbejder i rejsebranchen, vil vise en skrivedestination, så den altid står et bestemt sted. Men alt det er bare design. Feedet henter dataene fra jer. Resten er bare design, i godsøjne bare design, som man sidder og arbejder med inde i billederne, eller man får os til at hjælpe med, og så mapper man feedet op. Man kan også have, ligesom jeg har gjort her, man kan også lave en statisk del af feedet og sige, jamen den her del heroppe, den er statisk, den laver jeg i hånden. Jeg går for eksempel herop og siger, jamen her vil jeg gerne gøre sådan, og jeg gør sådan, og jeg sætter min fondstørrelse op, og så skriver jeg, måske bliver det sommer i år, og indsætter et efterårsbillede og laver nogle ting heroppe i hånden. Og det, der så er nedenunder, jamen det kommer så fra feedet. Så der er ikke nogen begrænsninger i, hvordan man kan komponere sin mail. Der er fuld frihed til at begrænse den, og I kan også bruge flere forskellige feeds. Så jeg vil kunne gå ind og sige, nedenunder igen, tager jeg mit Google Shopping feed, eller jeg tager et feed fra min Dandomain Shop, eller jeg tager alle mulige forskellige andre feeds og sætter op. Jeg kan også lave 4 RSS feed, eller 4 Dandomain Shopping feed, eller 4 Magento feeds. Det er der heller ikke nogen begrænsning i. Og feedsene kan også operere forskelligt, så nogle af dem kan operere med den her placement, altså selektoren, hvor jeg trækker mine produkter ind. Nogle af dem kan operere med flow og et filter og alle mulige forskellige ting. Så der er ikke nogen begrænsning i, hvordan man kan gøre det. Man kan også gå herop og sige, at det her område vil jeg gerne putte en anden intelligens på. Jeg vil gerne putte en dynamisk blok på. Og så sige, at alle dem, jeg ikke ved noget om, de skal have det her. Dem, jeg så ved noget om, jamen de skal have det, der kommer her. Og her vil jeg igen kunne placere et feed indeni, og så sige, jamen alle dem, som har et fornavn, der er Kim, de skal have den her blog, og i den her blog putter jeg et feed ind, og så laver jeg måske ikke noget filtrering i feedet, eller måske laver en filtrering, der kigger på alle produkter, der indeholder ordet Kim. Totalt dårligt eksempel. Det er jo lige det bedste, jeg kunne finde på. Og sådan kan I bruge funktionerne på kryds og tværs, så man kan gå ind og bruge dynamisk content til at definere en lang række segmenteringer i virkeligheden, og så kan man putte forskellige feeds ind, eller det samme feeds med variabler, og igen, det er fuldstændig op til jer, hvordan I gerne vil bruge det, og nedenunder kunne der komme et feed, nedenunder kunne der komme noget statisk content, osv. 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 Så der er en lang række muligheder for at bruge det. Og her kan I se, den her havde jeg faktisk lavet i grid for sig selv, så det var kun i gåseøjne den her og teksten, altså billedet og teksten, jeg havde snuppet og puttet ind i den samme blok. Sådan her kan I se. Men jeg kunne godt have puttet min blok ned i her, så den havde hængt sammen med resten af det. Og kan gå ind og sige, jamen her i min blok vil jeg gerne have sådan et grid her også, og jeg vil gerne have, ligesom jeg gjorde på feedet, jamen, så vil jeg gerne have, at det her, det er mit dynamiske indhold. Så det er jo igen lige et eksempel på, hvordan gør man på, undskyld, jeg har en telefon, der ringer ind, og jeg kan ikke fortælle, hvad man, hvordan bygger man den her struktur fra grid, putter elementer på, der bliver til et modul, man putter flere ind, som så bliver til en blok. Jeg sletter lige det dynamiske herop, sådan, så skal jeg lige have slettet dem enkeltvis, og så kommer vi tilbage til feedet, som ja, ligger inde i den her blok. I princippet er der ikke nogen grund til, at jeg sidder og viser alle de forskellige former for systemer, hvor man kan hive feeds fra. Det fungerer på den samme måde. Man sætter et design op, man mapper indholdet af feedet op med de enkelte felter, og man kan tweak designet, man kan gøre, hvordan man har lyst til i det. Man kan sætte lige så mange produkter op, man har lyst til, man kan kombinere det fuldstændig, som man gerne vil. Det rigtig interessante for jer, jamen det er, når I begynder at arbejde med jeres egne data og ser det, begynder at gøre det til dele
af de kampagner, som I ligger og sender afsted. Feeds fungerer ikke i SMS-kampagner. Det har vi simpelthen valgt, fordi meningen med SMS-kampagner og naturen af en SMS, jamen det er jo en tekstbesked. Så det giver ikke meningen at begynde at hive feeds ind på den måde. Der kan man nøjes med at lave brevfletning, altså kære, og så indsætte værdien af first name på det felt. Så det var sådan den mere detaljerede gennemgang af feedsene. Ikke den super avancerede, den kommer der et webinar, der tager igennem. Men det var sådan den detaljerede, men alligevel lidt lettere udgave af feedsene. Så det var slut på dagens webinar her fra e-mail-platformen.